Velkommen til Den Pragmatiske Vej. Jeg hedder Niels Lyngsø. Den Pragmatiske Vej er en podcast om meditation og det vi kan kalde spirituel eller mental træning. Det er en podcast for dig, som gerne vil adskillige spadestik dybere end stressreduktion, selvoptimering og mainstream mindfulness, men som på den anden side ikke orker selvhøjtidelige guruer, religiøse dogmer og alt muligt New Age hulabalula. Den pragmatiske vej ser på meditation og andre former for mental eller spirituel træning ud fra, hvad der rent lavpraktisk virker og kan lade sig gøre. Men tag ikke fejl, ambitionsniveauet er højt. Mit håb er at inspirere dig til en radikal forandring af både din selvopfattelse og din verdensopfattelse. Og det vel at mærke ikke bare for din egen skyld. Forandring starter indefra, men den skal også ud i verden og virke. Det er grundtanken bag Den Pragmatiske Vej. Velkommen til. Den Pragmatiske Vej kommer til at udfolde sig i en række ret forskellige sæsoner. Hver sæson har sit eget emne og sit eget format, og der bliver både noget til den grønne begynder og til den nysgerrige nørd. Første sæson har jeg kaldt Når mørket vågner, og den er helt sikkert i den mere nørdede ende. Den handler om et intensivt 3 uger langt meditationsretreat, jeg var på i Florida i oktober 2025, og om den teknik, vi arbejdede med, nemlig ildkasina. Hvis du ikke allerede har hørt første afsnit, vil jeg anbefale, at du går tilbage og lytter til det nu, for så bliver det endnu sjovere at følge med i det her andet afsnit. Den 1. oktober om aftenen, da alle var ankommet til det disneyficerede retreathus og havde fået noget at spise, gav Daniel Ingram en introduktion til retreatet. Han opridsede de rammer og regler, jeg fortalte om i forrige afsnit, og så talte han en del om sikkerhed. Et ildkasina retreat er en form for ekstrem sport for sindet og indebærer en vis risiko, ganske ligesom psykedeliske stoffer. Måske var det også Daniels lægefaglige baggrund, der skinnede igennem. Han ville sikre sig, at vi alle sammen kunne give informeret samtykke til det, der skulle ske. This is not safe, sagde han. We've got a 1 in 9 flip-out rate on these retreats. Jeg gik tidligt i seng efter den lange rejse, og næste morgen gik vi så i gang. Den første dag sad jeg omkring 12 timer, og ganske som forventet skete der ikke alverden. Jeg stirrede intenst på elpæren i 1 minut eller 2, og så lukkede jeg øjnene og trak min smarte sovemaske ned foran øjnene. Jeg brugte sådan en fancy sovemaske, der er særlig velegnet til den her form for meditation. Den er 100% lystæt, og ligesom i en svømmebrille er der plads til, at man kan åbne og lukke øjnene, uden at øjenvipperne støder på. De andre havde også sådan en. Det gør, at man kan slappe af i øjnene og lade dem være åbne eller lukkede, alt efter hvad der føles bedst, uden at den indre oplevelse bliver påvirket af ydre lyskilder. Allerede på mit første ildkasina retreat havde jeg fundet ud af, hvordan jeg kunne bruge åbne og lukkede øjne til at skrue op og ned for energien. Hvis jeg var ved at blive døsig, kunne jeg lukke øjnene op inde bag sovemasken, og på den måde få lidt mere vågenhed ind i systemet. Og hvis det, der foregik, enten i synsfeltet eller i kroppen, omvendt var ved at blive for intenst, kunne jeg lukke øjnene og på den måde slappe mere af. Men altså, jeg lavede indbrændingen i nethinden, trak sovemasken ned over øjnene og fokuserede på efterbilledet. Det første, jeg så i mørket, var et fotografisk negativ af den elpære, jeg lige havde kigget på, og øvelsen gik så i første omgang ud på at holde efterbilledet nogenlunde i ro i midten af synsfeltet. Det krævede en fokuseret indsats, for efterbilledet flakkede og blinkede og sitrede. Og så fadede det. Nogle gange gik der kun 20-30 sekunder før det fadede, andre gange blev det hængende nogle minutter,
og når der ikke var andet end mørke tilbage, lavede jeg en ny indbrænding med den ydre lyskilde og begyndte forfra. I løbet af nogle timer blev efterbilledet mere stabilt, men som regel drev det langsomt en smule til den ene eller den anden side, og så måtte jeg drive det ind mod midten af synsfeltet igen. Nænsomt, for gjorde jeg det for håndfast, forsvandt det. Og nu siger jeg efterbilledet, men det ville være mere præcist at sige efterbilledet eller en af dets efterkommere. For samtidig med, at efterbilledet bevægede sig omkring i synsfeltet, forandrede det sig også. Uanset om man begynder med en elpære, en stearinlysflamme eller en anden, nogenlunde lille og afgrænset lyskilde af en hvilken som helst form, så vil efterbilledet lidt efter lidt som regel forvandle sig til en cirkel. Det skete også her på første dag i Florida. I begyndelsen har cirklen omtrent samme farve som efterbilledet, men snart efter begynder farven at ændre sig. Den kan gå gennem forskellige forvandlinger og flakke og pulsere, men af en eller anden grund ender den næsten altid med at være en perfekt tegnet lille cirkel, omtrent som en lysdiode i det store mørke. På retreatet brugte vi ordet prikken om det her fænomen. Prikken er ofte rød, især hvis udgangspunktet er en stearinlysflamme. Hen mod slutningen af første dag kunne jeg nogenlunde stabilisere prikken, og den begyndte efterhånden at udvikle sig. I første omgang kom der tynde linjer af andre farver rundt om prikken. Det kunne være gule eller blå linjer. Ofte var der også en vis aktivitet inde i prikken. På et tidspunkt forsvandt prikken så, enten gradvist eller pludseligt, og så var der ligesom et sort hul foran en lyssvag og halvgennemsigtig tåge. Det kaldte vi, ikke overraskende, den sorte prik, og den var også ustabil og flakkende og svær at fastholde midt i synsfeltet. Efterhånden fortonede det svage lys sig, og så sad jeg bare og kiggede ind i et formløst mørke. Forfra, ny indbrænding, efterbillede, forvandlinger, prik, sort prik, mørke. Og så forfra igen. Udviklingen i synsfeltet er ikke lineær, men snarere spiralerende. Tilbage og forfra og lidt længere frem, tilbage og forfra og lidt længere frem. Lidt længere ud i mørket. Det var omtrent så langt jeg nåede den første dag. Jeg nåede ikke ret meget videre, hverken anden dag, tredje dag eller fjerde dag. Udviklingsmønstret gentog sig igen og igen. Men lige så stille begyndte hastigheden at stige. Samme sekvens, efterbillede, forvandlinger, prik, sort prik, mørk, blev afviklet stadig hurtigere. Til gengæld forsøgte jeg at tilbringe stadig mere tid i mørket for enden af sekvensen. Det er nemlig sådan koncentrationen udvikler sig. For hvis man tålmodigt lærer sig at holde sin opmærksomhed vågen, stabil og afslappet, vel at mærke uden at have noget at fokusere på, så vil mørket efterhånden åbne sig. Men hvor det er forholdsvis let at holde fokus på en lille lysende rød prik, er det til gengæld sværere at fastholde en klar og nærværende opmærksomhed på et mørkt synsfelt, hvor der ingenting sker. Man bliver nemmere distraheret og nemmere døsig. Dag 2, 3 og 4 var domineret af det begivenhedsløse mørke. Hvis jeg skal beskrive synsoplevelsen lidt nærmere, var det ikke en ensartet sort flade. Jeg oplevede det mere som en uformelig sort tåge, hvor der indimellem var et vagt, spøgelsesagtigt gråt skær, som dog var alt for flygtigt til at jeg kunne fokusere på det. Blandt de engelsksprogede yogier, der arbejder med Ilkasina, bliver mørket kaldt the murk. Og som du nok kan høre, er det jo det samme ord som på dansk, men the murk betegner andet og mere end et fravær af lys.
murky på engelsk betyder dyster og dunkel og skummel og obskur, inklusive de følelsesmæssige konnotationer, der er i de ord. The murk betegner noget formørket og ubehageligt og foruroligende, der omslutter en. Noget man sidder fast i, og som det er svært at komme ud af. En suppedas, en sump. Og hvis man læser eller lytter til, hvad nutidige Ilkasina-yogier beretter, opstår de udfordringer og potentielle faremomenter, jeg har nævnt, som regel, når de befinder sig i the murk, eller lad mig kalde det, den dystre sump. Det er her, man kan blive for eksempel gnaven og irritabel. Det er her, man kan blive modløs over sin praksis, og måske modløs over sit liv. Og det er her, man kan blive ængstelig og bekymret over stort og småt, også selvom der ikke er noget i ens ydre liv, der har ændret sig. Der er en vis sammenhæng mellem den dystre sump og så de vanskelige indsigtsstadier, der populært går under navnet The Dark Night. De af jer, der kender min bog En sti gennem indsigtens landskaber, vil vide, hvad jeg taler om. Og til andre lægger jeg et link til bogen nedenfor. Den slags dystre sindstilstande er ikke i sig selv et problem. Men hvis de får lov at vokse uden at blive mødt med omsorg, grounding, normalisering og måske et stort kram, kan de ende med at blive ret ubehagelige og i værste fald patologiske. Lad mig skynde mig at sige, at der heldigvis ikke var nogen, der kom galt afsted på vores retreat. Men der var en, der valgte at tage hjem i utide, fordi han fik det svært. Han havde i forvejen en tendens til ængstelighed og søvnløshed, og begge dele blev forværret i løbet af den første uge. Oven i det kom der nogle meget livagtige og ubehagelige syner, når han mediterede, og det gjorde ham endnu mere urolig. Vi andre gjorde, hvad vi kunne for ham. Vi snakkede og krammede og drak te, men efter godt en uge traf han den vise beslutning at afbryde retreatet. Vi holdt kontakt med ham og hørte fra ham, da han var kommet hjem til sin familie, og heldigvis havde han hurtigt fået det bedre igen. Selv stødte jeg ikke på større vanskeligheder. Men det hører med til historien, at jeg de sidste cirka 4 år har haft en, i hvert fald i forhold til hele mit tidligere liv, usædvanlig stærk sindsligevægt. Og en oplevelse af, at der ikke sådan for alvor er noget, der kan bringe mig ud af balance. Et par små udsving til den dystre side oplevede jeg dog på retreatet. Dem vender jeg tilbage til senere. Oplevelsen af det mørke synsfelt og den dystre sump kan altså påvirke humøret og i nogle tilfælde også kroppen. Det har jeg ikke selv været ude for, men de andre kunne fortælle, at de indimellem blev ramt af en influenzaagtig ømhed og utilpashed. Men hvorfor egentlig? Hvorfor påvirker det indre mørke os på den måde? Jeg tror, at den vigtigste grund til, at det bliver vanskeligt, er en mangel på accept. Time efter time sidder man der og stirrer ind i mørket, og der sker ingen verdens ting. Det kan være utrolig kedeligt. Men kedsomheden er jo ikke en egenskab ved mørket. Kedsomheden er en reaktion, nærmere betegnet en subtil modvilje. Kedsomhed er en oplevelse af, at det der sker her og nu ikke er godt nok. Man kommer let til at længes tilbage til prikken og det knivskarpe fokus, man havde på den i begyndelsen. Og måske prøver man at lave hyppigere indbrændinger, men prikken bliver bare mindre skarp og mere flygtig, som timerne og dagene går, og det kan opleves som et tilbageskridt. Man kommer også let til at længes frem mod de mere spektakulære synsoplevelser, som man ved venter på den anden side af den dystre sump. Længes tilbage, længes frem. Begge dele vil sige længes væk fra her og nu. Begge dele vil sige, at man ikke formår at acceptere det, der sker her og nu. Derfor lider man. Der er en basal meditativ læring, ja en eksistentiel læring i at mærke, hvad den manglende accept gør ved oplevelsen. Selv en subtil modvilje farver oplevelsen i emotionel forstand. Det er den
manglende accept, der gør mørket skummelt og foruroligende. Det er den manglende accept, der gør sumpen dyster. Alt det her med accept og modvilje var jeg meget bevidst om, og jeg havde konkrete erfaringer med det fra mit første Ildkasiner retreat, og fra meditation og livet i det hele taget. Og det tror jeg var medvirkende til, at jeg, ligesom de fleste andre på retreatet, kun havde relativt milde symptomer. Ved middagsbordet begyndte vi at bruge udtrykket the benign murk, den godartede dystre sump, som en betegnelse for, hvordan den dunkle fase af Ildkasiner-udviklingen kunne opleves, når der var fuld accept. Noget af det, der sker, når man har opholdt sig i den dystre sump nogle dage, er, at man bliver døsig. Ikke bare almindelig døsig, som mange kender det fra deres daglige meditationspraksis, men massivt døsig. Bevidstheden bliver træg og tung, en slags sirupsind. Især på dag 2 og 3 blev jeg igen og igen ramt af nogle brat opståede, nærmest tranceagtige sindstilstande, allerede få minutter efter at have lavet en indbrænding. Fra det ene øjeblik til det andet var jeg helt åndssvagt døsig, og det var først et godt stykke tid efter, jeg pludselig opdagede, at jeg befandt mig i en sær blanding af halvbevidst søvn og dyb koncentration, med nogle noter af det, der kaldes den hypnagoge tilstand, altså det her mærkelige grænseområde mellem søvn og vågen. Nogle gange var det næsten umuligt at bevæge kroppen, og umuligt at finde viljestyrke til bare at lukke øjnene op. Det var nærmest en slags lammelse, måske beslægtet med det, der kaldes søvnparalyse, hvor kroppen sover, men sindet er vågent. Igen er det afgørende, hvordan man reagerer på oplevelsen. Hvis der er frygt eller bare frustration, 2 former for modvilje, bliver sirupsindet et problem. Men hvis man møder det med accept, kan det faktisk blive en ret behagelig oplevelse. Og heldigvis var det sådan, det blev for mig. Af en eller anden grund formåede jeg at overgive mig til mørket og sumpen. Også selvom det indimellem kunne føles, som om jeg fuldstændig havde glemt, hvordan man mediterer. Flere af de andre fortalte om tilsvarende oplevelser i de dage. Da jeg efterhånden blev i stand til at sidde 15-20 minutter i det begivenhedsløse mørke, uden at blive hverken distraheret eller døsig, begyndte der omsider at komme en smule liv i synsfeltet. Første gang der skete lidt, var, så vidt jeg husker, omkring dag 4. Der så jeg små gnister og farveklatter, og indimellem halvgennemsigtige farveslør, omtrent som nordlys eller tåge. Der var noget, der kunne minde om havoverflader eller skylandskaber, som man flyver henover. Et par gange var der også fragmenter af små tunneler, som ikke var centreret i synsfeltet, men opstod og forsvandt et sted i periferien. Det kan jo lyde flot, men det var alt sammen lyssvage og kortlivede fænomener, flakkende og urolige, et flygtigt skær i mørket. Så jeg var nødt til virkelig at fokusere for overhovedet at fange, hvad der skete, og det skærpede koncentrationen yderligere. Og så var det ellers tilbage og forfra, og når der var en smule aktivitet i den dystre sump, ja, så var opgaven at fokusere på alt, hvad der kunne fokuseres på, og det var svært, for det hele var i konstant forandring. I samme sekund noget var etableret som et genkendeligt billede, ændrede det sig eller forsvandt. Men lidt efter lidt blev mørket vakt til live af opmærksomheden. Allerede prikken havde meget lidt at gøre med efterbilledet af LP'eren, og de fænomener, der dukkede op 15-20 minutter inde i mørket, var helt uden forbindelse til den ydre synssans. De kom ikke ind i bevidstheden via øjnene. På dag 4 var der også de første små oplevelser af det, der blandt moderne Ildkasiner-yogier bliver kaldt formkontrol og farvekontrol. Jeg tænker, de betegnelser er nogenlunde selvforklarende. Det, der begyndte
var med andre ord det interaktive aspekt af Kasina-praksisen. Og det er et mærkeligt og fascinerende aspekt, en slags dans eller samspil. Når mørket begynder at vågne, kan man på et tidspunkt begynde at indgå i en form for dialog med de spæde former, der dukker op. Man kan intendere eller ønske noget, farven blå for eksempel, og man kan enten sige det med sin indre stemme, eller tavst modulere sindet i den retning, gøre en slags mental gestus. Og med et par sekunders forsinkelse kommer der så et svar. Det er langt fra altid det lykkes, og når det gør, lykkes det ofte kun halvt, og resultatet bliver kun hængende et sekund eller to, men at der overhovedet er en respons, er i sig selv en sær oplevelse. Det er som en udveksling med noget, der lader til at have sin egen vilje, sin egen intelligens. Det er omtrent som når man ligger på ryggen en sommerdag og kigger op på skyerne og synes de ligner et eller andet, bortset fra at de indre skyer bevæger sig enormt hurtigt og altså tilsyneladende svarer på de associationer man får. Jeg tror det man er vidne til i den proces er hvordan synsoplevelsen i det hele taget bliver til, også når man går rundt med åbne øjne til hverdag. Det vi ser er langt hen ad vejen noget hjernen konstruerer. Det er i hvert fald grundantagelsen i det nye paradigme inden for hjerneforskning, det som kaldes predictive coding eller predictive processing. Det har jeg ikke tid til at gå ind i lige nu, men jeg lægger et link til en super nørdet YouTube-video, hvor en af de førende forskere, som i øvrigt også selv er en ret avanceret yogi, forklarer sammenhængen mellem predictive processing og meditation. Dag 5 begyndte med 2 timers meditation tidligt om morgenen, og her var synsfeltet bare mørkt og begivenhedsløst. I formiddagstimerne kom jeg efterhånden ud på den anden side af mørket, og havde igen oplevelser af organiske farveklatter, der bevægede sig omtrent som i en lavalampe, bare hurtigere, ligesom der igen var farveslør og stumper af tunneler. Ofte udspillede de her lysfænomener sig på baggrund af en sort stjernehimmel, men ikke den stjernehimmel vi ser, når vi lægger nakken tilbage en vinternat, for på min indre nattehimmel bevægede stjernerne sig rundt mellem hinanden. Som noget nyt kom der adskillige gange en kraftigt lysende, tindrende hvid lille dims gennem synsfeltet, omtrent som et hidsigt lysinsekt eller en klump brændende magnesium med guldgnister i. Og et par gange lykkedes det mig at skubbe den omkring i synsfeltet med min finger. Ja, med min finger. Det kræver vist en forklaring. Mod slutningen af mit første Il Kasina Retreat, godt 2 uger inde, havde jeg gennem flere timer en oplevelse af at kunne se mine hænder og arme i synsfeltet, også selvom jeg havde lukket øjne og var iført den dystætte sovemaske. Hvis jeg kiggede ned, kunne jeg også se min mave og mine ben. Den krop, jeg havde i synsfeltet, var slet ikke så detaljeret som den, jeg ville have set med åbne øjne. Det var en tegneserieagtig, vagt defineret lyskrop. Og inspireret af den oplevelse, havde jeg allerede fra dag 2 eller 3 på Florida-retreatet eksperimenteret med at føre hænderne ind foran øjnene, mens jeg sad med sovemasken på og mediterede. Jeg så ikke lyshænder, men håndens bevægelse gennem synsfeltet kunne alligevel på en eller anden måde opfattes, i hvert fald nogle gange. Det var som en slags spøgelseshånd, der ikke selv kunne ses, men som påvirkede det, der var i synsfeltet, og så at sige rørte rundt i farveklatterne, eller skyggede for noget, eller skubbede til noget. Og her på dag 5 stak jeg så en pegefinger ind i den spruttende magnesiumklump, og kunne flytte den frem og tilbage og op og ned, indtil den pludselig forsvandt efter en 10-12 sekunder. Det gentog sig et par gange. Om eftermiddagen havde jeg det første af de i alt 2 små humørmæssige dyk, jeg oplevede under retreatet. Vores mærkelige hul-om-hej-hus lå midt i et tætpakket beboelseskvarter med en masse andre kæmpestore huse,
som jeg vil gætte på næsten alle sammen blev udlejet via Airbnb. I hvert fald var der en charterferieagtig stemning med musik, råberi og grædende børn. Dertil kom alle mulige motoriserede køretøjer og haveredskaber, ikke mindst en infernalsk brølende løvblæser, muligvis det mest meningsløse apparat mennesket endnu har opfundet. Hidtil havde det ikke generet mig overhovedet, men om eftermiddagen på dag 5 havde jeg en lang fase af den dystre sump, og af en eller anden grund kunne jeg ikke møde det med accept. Der opstod noget frustration og irritation, og irritationen begyndte så også at hæfte sig på støjen ude fra gaden, der ellers ikke havde været noget problem for mig. Støjen gjorde det mere og mere umuligt at koncentrere sig om synsfeltet, eller rettere sagt, min manglende accept af støjen gjorde det umuligt. Min frustration begyndte at gå i selvsving og forstærke sig selv. Da det gik op for mig, at det var sådan, det var fat, rejste jeg mig op og forlod meditationsrummet i et temmelig irriteret humør. Da jeg var kommet ned i køkkenet, besluttede jeg spontant og lidt i trods at gå udenfor for at konfrontere problemet. Ikke det ydre problem. Jeg havde ikke tænkt mig at gå rundt i nabolaget og tysse på alt og alle. Nej, det indre problem. Jeg satte mig ved poolen i den bagende sol, midt i det støjhelvede, som vores retreathus var omgivet af. Mine sanser var pivåbne, som de som regel er, når man har mediteret intensivt i nogle dage, og både lyd og lys føltes nærmest som et overfald. Jeg lukkede øjnene og vendte ansigtet op mod solen. Et minut senere tog jeg sovemasken på, og det efterbillede, der kom, efter jeg havde været badet i det orange lys, jeg så gennem øjenlågene, var en vidunderlig smuk, dyb blå farve. Og mens jeg fandt ro i den, som i et gennemlyst tropisk hav, mediterede jeg på støjen. Det vil sige, gjorde støjen til meditationsobjekt, fastholdt opmærksomheden på den, undersøgte dens bestanddele, forsøgte at møde den med ikke bare accept, men også nysgerrighed. Efter godt en halv time kunne jeg mærke, at mine nerver begyndte at slappe af. Det, der havde været ubehageligt, blev langsomt til noget mere neutralt. Det, der havde været støj, blev forvandlet til lyde. Mit gnavne humør blev formildet. Så gik jeg ind igen og tilbage til meditationsrummet. Da jeg havde lavet en indbrænding med LP'eren, stødte jeg igen på det begivenhedsløse mørke, men nu blev det mødt på en helt anden måde. Ingen frustration, men total accept. Og så sank jeg ned i en dyb og stillestående koncentrationstilstand. For dem af jer, der er mere nørdet, kan jeg fortælle, at det var den tilstand, der kaldes fjerde jhana, en følelsesmæssigt helt neutral og fysisk fuldstændig afspændt og ubevægelig tilstand. Alle ordtanker var fuldstændig ophørt. De lyde, jeg havde været så irriteret over, var nu gledet helt i baggrunden eller næsten forsvundet fra bevidstheden, og fornemmelsen af at have eller være en krop var også kun svagt til stede. Der var en krystalklar bevidsthed om næsten ingenting. En stor og næsten tom bevidsthed. Hvilende, bomstille og nærmest oceanisk fredfyldt. Det varede en 3-4 timer. Det føltes meget helende. Og så var der aftensmad. På dag 6 blev farverne i synsfeltet mere mættede og lysstærke. Og ud over de blå og røde farver, der hidtil havde domineret, viste der sig nu en veluragtig lilla og nogle skinnende metalliske nuancer i området mellem bronze og guld. På dag 7 blev de todimensionelle figurer i synsfeltet mere sammenhængende og stabile. De lignede en slags animeret udgave af H.C. Andersens papirklip, sorte silhuetter på baggrund af en lysende farvetåge, bortset fra at de var knap så figurative som hos eventyrdigteren, og så altså var i konstant forvandling. Det var
halvvejs organiske former, omtrent som bobler, amøber eller bakterier, og de bevægede sig hurtigt rundt mellem hinanden og smeltede sammen og skilte sig ud og forsvandt. En anden ting, der også skete på dag 7, var, at der gradvis kom mere ægte dybde i synsfeltet. Der havde været noget, der mindede om tredimensionalitet tidligere, for eksempel tunneler, men de fyldte ikke ret meget i synsfeltet og virkede flade. Hidtil havde oplevelsen primært været som i en biograf, hvor synsfeltet ligesom et lærred var derovre, og så sad jeg herover og kiggede hen på det. Og vi sad jo rent faktisk i en hjemmebiograf og mediterede det meste af tiden. Men i min indre biograf var det nu som om de todimensionelle figurer også begyndte at bevæge sig ud i mellemrummet mellem lærredet og mig. Hen mod slutningen af dagen var der en 10-15 sekunder, hvor jeg befandt mig i et fuldstændig tredimensionelt rum. Jeg havde allerede rigtig mange gange set en bevægelig stjernehimmel som baggrund for det stadig mere fascinerende farvespil, der udfoldede sig, men det havde været en todimensionel baggrund. Det, der skete nu, var, at jeg i et kvart minuts tid kunne kigge mig omkring, rundt, op og ned, og bare se glitrende og bevægelige stjerner i mørket i alle retninger. Det var som at svæve midt i universet. Det indre rum var blevet til det ydre rum. Det her er første sæson af podcasten Den Pragmatiske Vej. Sæsonen hedder Når mørket vågner, og andet afsnit er ved at være slut. Nu har du hørt om den første uge af retreatet, om mørket og den dystre sump, om farverne, der omsider dukkede op, og om synsfeltet, der langsomt gik fra 2 til 3 dimensioner. I næste afsnit fortæller jeg om, hvordan Kasina-meditationen foldede sig ud hen over resten af retreatet. Allerede nu kan jeg røbe, at der viste sig nogle højst besynderlige syner. Du har lyttet til Den Pragmatiske Vej. Podcasten er udsprunget af mit arbejde som meditationsvejleder og formidler af viden om meditation og buddhisme. På min hjemmeside pragmatiskbuddhisme.dk kan du finde masser af gratis materiale, blandt andet en helt lille e-bog. Når du henter den, får du samtidig abonnement på mit nyhedsbrev, så du kan følge med i, hvad jeg laver af workshops, retreats, gratis online meditation og mere til. Der er et link nedenfor. Hvis du havde gavn og glæde af det her afsnit, så hjælp gerne andre med at finde frem til podcasten. Det kan du gøre ved at kilde algoritmerne lidt, altså like, abonnere, stjerneanmelde og dele afsnittet på sociale medier. Hvis du kender en, som du tror også kunne få gavn og glæde af Den Pragmatiske Vej, så send dig et link til vedkommende. Og husk, forandring starter indefra, men den skal også ud i verden og virke. Tak fordi du lyttede med. Vi høres ved.